kender alle sammen. Så lad os starte med. Lad os starte herovre, så siger du, hvad du hedder. Mia. Mia. Og bag ved Mia, der sidder. Det virker ikke, du behøver kartonsnak. Det virker overhovedet ikke. Det er derfor, jeg skulle have det med, jeg skulle prøve det. Hedder du Karina? Ja. Og den næste. Louise. Så kan vi her. Frederik. Og Dennis. Benny, du snakker hele tiden. Og bag ved Dennis sidder Nick. En gang til. Louise. Røjs. Sune! Godt. Og ved siden af Sune. Steffen! Ja, og bag ved Sune. Lene. Julie. Så er du herovre. Mads. Der er meget, kender du der? Ja, det er de andre, der gør. Benny! Ja, det var Benny, kan jeg nok høre. Du skal ikke sige for hende. Og ved siden af Benny. John! Og bag ved Benny sidder Rikke og Signe. Og nede i hjørnet, der har vi Lille og Julie. Ja, så skal du bare lave en ting. Så kan du godt lave det. Ja, så skal du også så skal jeg, fordi du virkelig bare lave sådan lidt kram. Den er meget nem. Så prøv bare det, du spids i. Tak skal du have. Det var jo dejligt for os, at du har noget at lave. Hvad skal du lave? Lisbeth! Ja. Prøv at se. Har du nu klippet nye stykker, Mads? Der var en blyant. Værsgo. Tak for lån af denne her. Har du fået klippet nye stykker? Så er det færdigt.